Overvejer du at arbejde med mennesker? Det er både spændende og meget komplekst. Som sosu-elev i Aarhus går vi hver dag på opdagelse i livshistorier. Det kræver vilje til at ture. Ture give noget af sig selv. Lære at tale om det svære og grine af det lette. Det handler om at brænde for at gøre en forskel. Vores faglighed giver kvalitet til de liv, vi er en del af. Som sosu i Aarhus.